Dette helvedes land er en lang kyststrækning. Det er svøbt i tåge, i dis og gus og damp og mosedunst. Og som om det ikke var galt nok, hænger de tunge grå skyer over det hele. Intet sted på jorden har et dårligere udsyn. Intet sted på jorden er så dækket til og tynget ned. Og det er her, jeg har gjort mine observationer. Gennem tåge og dis og gus og damp og tungt gråt skydække. Gennem alt det er mit blik trængt ned på himlens bund. Jeg er jo både skønlitterær forfatter og oversætter. Og for mig hænger de to processer rimelig meget sammen efterhånden. Det gjorde de ikke i begyndelsen, men det gør de nu. Jeg fandt ud af i, ja, det må være i forbindelse med en bog, der kom i 2008, hvor jeg havde en idé til en længere tekst, der skulle tage udgangspunkt i noget selvbiografisk, nogle ting omkring min barndom. Det der med bare at fortælle min egen historie direkte, det virkede på en eller anden måde helt forkert. Det kunne ikke lade sig gøre. Jeg kunne ikke finde ud af at få det til at være interessant. Så greb jeg fat i noget helt tilfældigt, som var altså navnet på den vej, hvor jeg voksede op. Den hed Henrik Thomsens Vej, og opkaldt efter en præst, der hed Henrik Thomsen Gerner. Det er jo ikke, fordi han som sådan har haft nogen betydning for noget i mit liv, men sideløbende med, at jeg så skrev min egen fortælling, blev det også fortællingen om ham. Og jeg fandt ud af, at jeg kunne ved det her sådan, den her metode ved at grave mig ind mod noget andet end mig selv, det var den måde, jeg kunne åbne op for mig selv også, og få den historie til også at blive interessant. Da jeg begyndte at skrive romaner, det var også først efter, jeg havde oversat satyrikerne Petronius, som der følte jeg ligesom, okay, nu har jeg prøvet på en måde at gå igennem en slags romanform her, så kunne jeg godt tage de skridt selv efterfølgende. Jeg har i de sidste mange bøger, jeg har lavet, har jeg altid haft, hvad skal man sige, en anden stemme, som jeg arbejdede mig hen mod. Det kunne være det her renaissance dansk i alt under månen. Det kunne også være i middelalderbogen Syner og Fristelser, der er det en munk, der hedder Othlo af St. Emmeram, som også har efterladt nogle skrifter. Så det er hans stemme. Jeg prøver også at spore mig ind på. I den sidste bog, jeg har lavet, der er en slags fusion med H.C. Andersen, som jeg forsøger at få til at ske. Så det er altid, der blev talt meget om det her med, at man skal finde sin egen stemme. For mit vedkommende tror jeg i hvert fald, at det er overvurderet. Jeg er meget interesseret i hvad der sker i mødet med andres stemmer. Det er jo ikke et spørgsmål om at kopiere. Det er et spørgsmål om at møde det andet midtvejs på en eller anden måde, som det også er, når man oversætter. Den proces er for mig langt mere interessant end ideen om at forsøge at rendyrke en eller anden stil, som så skulle være min egen. Og i det hele taget, så synes jeg jo også, at det nærmest er der, litteraturen er allermest interessant. Det er ideen om mødet, som også finder sted, kan finde sted. Og det møde kan selvfølgelig kun finde sted, hvis der er en ærlighed i det, der bliver skrevet. Hvis man netop er forpligtet over for sit verdenssyn i det. Men i så fald, så er det jo ret utroligt at kunne sætte sig og læse værker, der er tusindvis af år gamle, og hvor vi stadig kan genkende følelserne og kan måske endda finde trøst eller more os over dem, eller hvad det kan være.
det her værk, der hedder Tycho Brahes metrologiske dagbog, som jo i virkeligheden ikke er skrevet af Tycho Brahe selv, men af skiftende assistenter. Det er umiddelbart, altså lige så snart jeg så den, så slog det mig som utrolig lyrisk, meget af det, meget beskrivende, meget stemningsfuldt. Og det er jo en foræring som forfatter at støde på sådan noget. Fordi jeg tænkte, det er så lidt, der skal til for at skabe et rum her. Så jeg trak gevaldigt meget på den, og havde endda nogle systemer for, hvor ofte der skulle komme citater i løbet af dele af bogen. Og det er de dele af bogen, der følger årets gang på øen Ven i Tycho Brahes tid, set sådan beskrevet fra assistenternes synsvinkel. Jeg må nu tilføje en kort beskrivelse af mester Brahes ydre, for at de bedre skal kunne forstå, hvilken slags mand de bildte dem ind at kunne suge lærdom fra. Jeg så kun mester Brahe siddende, men mit indtryk er, at han er fed og krum på en gang, hvorved man straks ser, at han ejer de værste træk fra både adelen og de lærte. Han taler nasalt, ligefrem skingert, hvilket kan skyldes, at han i duel har mistet en del af sin næse, som nu er erstattet af en buet metalplade, der er klistret over med rosas salve. Noget af det, Tycho Brahe også er mest berømt for, er hans opdagelse, som det plejer at blive kaldt, hans opdagelse af den nye stjerne, som var i 1572 i stjernebilledet Cassiopeia. Han var den første til at føre bevis for, at den var på den anden side af månens sfære. Og det er et ret vigtigt skel, fordi verdensbilledet, som det ellers var på det her tidspunkt, månen og den sfære udgør grænsen mellem det evige og det jordiske, som er forgængeligt og foranderligt. Men alt, hvad der er på den anden side af månen, det er evigt og uforanderligt. Så ved at føre det her bevis, punkterede han ideen om, at der findes noget evigt og uforanderligt oppe over os. I det, der blev kaldt sådan, de æteriske områder oppe ved stjernerne. Ikke? Og det var jo ikke hans intention for så vidt at gøre det, men han fik sådan set hele verdensbilledet til at ramle der. Og han kunne have fået det hele til at styre sammen en gang til, hvis han ud fra sine observationer havde ønsket at drage samme konklusion, som hans elev og efterfølger Johannes Kepler så gjorde efter hans død. Der er noget på en måde noget tragisk over det med, at det er ham, der får ideen om evigheden derude til at gå i opløsning. Fordi det var netop den, han var draget af. Han var helt fra barndommen meget optaget af himmellegemerne og gjorde observationer osv. Det var også ideen om det evige og uforanderlige derude, som faktisk trak i ham. Da han som ung mand finder ud af, at han faktisk havde en... han bliver fortalt, at han faktisk havde en tvillingbror, som var død ved fødslen. Der skriver han et digt, en latinsk elegi, til sin bror, hvor han sammenligner sit eget liv på jorden med alt det jordiske ubehag og forgængelighed, der nu er. Det sammenligner han med broren op i det høje, uforanderlige, og siger egentlig, at det var broren, som var den lykkelige af de to. Det var broren, som var den heldige af de to, fordi han blev
på en måde født ind i det her evige, uforanderlige og skønne. Så der er i hans, som jeg ser det, i hans interesse for det astronomiske, også en længsel efter den her evighed. Og derved noget tragisk i, at det er ham, der på en måde får det korthus til at styrte sammen. Og det var nok den vinkel, som gjorde mig så interesseret i ham, at jeg endte med at skrive en roman om ham, som hedder Alt under månen. Han kørte fra tid til anden en finger gennem selve klatten, til sydenlandet for at sikre sig, at aggregatet sad som det skulle. Og når han ikke lige gjorde det, var hans hånd travlt beskæftiget med at pille ved de grårøde tjavser på hans baghoved. Da han talte, så jeg kun spidsen af underlæben bevæge sig under det enorme overskæg, der ikke vippede det mindste, og ikke med et eneste strå forsøgte andet end at hænge som et tungt gardin over mundpartiet. Resten af hovedet bevægede sig heller ikke. Hans blik virkede dovent, og alligevel stirrede han ufravigeligt og næsten uden at blinke på mig. Noget af det, jeg var meget interesseret i, var netop altså, den måde, han tilsidesætter alle andre hensyn for at gennemføre sin mål. Den måde, han han sætter det højere end alt andet, ikke? Og der er den her erobringstrang i ham, som jo også hænger sammen med den grundlæggende videnskabelige nysgerrighed. Det har både en meget, meget positiv side, og han var jo et geni uden tvivl, og en meget, meget vigtig skikkelse. Men der er dobbeltheden i det, altså det, som på den ene side er nysgerrigheden og den videnskabelige drivkraft, er også brutaliteten og tyranniet. Og det er egentlig den dobbelthed, som går igen i flere af mine bøger. Alt under månen er jo del af en historisk trilogi, hvor man kan sige, at det her er et af hovedtemaerne. Den her trang til at vide og forstå og på en eller anden måde erobre naturen er et tema i de tre bøger. Jeg er fuldstændig ligeglad med ideen om at formidle. For mig er en roman ikke noget, man skal læse for at blive klogere på et eller andet område. Hvis jeg er interesseret i en eller anden periode, eller hvad det kan være, så vil jeg aldrig vende mig til en roman for at finde ud af noget om det. Så jeg føler ikke nogen forpligtelse til at fortælle historien, sådan så folk føler, at de bliver klogere på Tycho Brahe. Det, jeg er interesseret i, det er forestilling om at forsøge at bare fremmane et billede af stedet, tiden og atmosfæren. Det er på bekostning af alt andet. Altså enhver form for pædagogisk tilgang til det. Og for nogle bliver det voldsomt hvad skal man sige, der er meget kropslighed i det ofte. Jeg tror, at hvis man skal forsøge at lave den form for tidsrejse, så er det meget vigtigt at have fat i kroppen. Med det rent kropslige, det er for så vidt det samme. Altså, blomsterne her i haven har haft den samme duft. Der har bare været knyttet nogle andre typer forestillinger til det. Og når jeg skal forsøge at
beskrive noget, der foregår i en anden tid, så tænker jeg, at det er meget vigtigt at virkelig få kroppen med ind i det. Så få alt, hvad der er af duft og stank, og hvordan tøjet føles, og kulden, og mørket, og det hele frem. Fordi ja, det vigtigste for mig er, at selve ideen om at på den måde kunne mane en forestilling frem. Jeg er nok mindre interesseret i sådan de lange linjer i det, og den store fortælling osv. Men det er der også ganske mange andre, der gør rigtig godt. Så det synes jeg ikke, jeg behøver. Jeg vil gerne have, at det er ærligt på den måde, at jeg er forpligtet over for mit verdenssyn. Det skal ikke blive hygge, det her, fordi det er ikke sådan, jeg ser verden. Og den sådan forskrækkelse, der kan være over blandt andet meget af det kropslige, jamen, det er også noget, jeg har. Altså, hvis jeg nedtonede det eller fjernede det helt, så ville det også blive en form for glansbillede. Jeg synes, det her er det virkelige ting, altså, som er så nøje forbundet med vores eksistens. Så det er nødvendigt for mig at have det afsæt i fortællingerne også. Og så synes jeg også, at det er væsentligt at tale til sanserne, altså på den måde, at teksten også forsøger at vække sanseerindringer i læseren. Fordi vi læser jo ikke bare med sådan et eller andet helt kropsforladt intellekt. Altså sanser bliver netop vagt til live gennem sproget også, og det er noget af det, skønlitteraturen kan. Jeg vil sige, at det, altså, at det er noget af det, der karakteriserer skønlitteratur som sådan, at det på en eller anden måde forbinder sig med sansningen. Om det så gør det gennem det visuelle udtryk, eller der kan være tusind måder, eller det rent klanglige, det kan også være en tilgang, men sanserne skal vækkes af det, ellers så er vi ude i noget andet. Hafnia Metropolis, den opblødte hovedstad, gulligt lortevand skyller gennem gaderne, blander sig med blodet fra slagterboderne. Klokketårnene bimler over lortepølen, men himlen værer sig ved at se ned på det. Jeg har afluret universets hemmeligheder fra denne suppeterrin af et land, i de få og korte øjeblikke, hvor låget løsnedes og himlen lod sig ane. Mens alle andre vendte sig væk fra himlen for at dykke trynen længere ned. Jeg ønsker jer god appetit, de herre, og velbekomme. Mens I tumler uskyndt omkring i beruselsen, med drøbende snuder og rendende øjne. Den ene hånd knyttet om sværet, og den anden blindt famlende efter køkkenpigens køn. Igen i nat har herr Junkeren knust ruderne i festsalen, og er faldet i søvn blødende fra hånden, og med tarmsekreter sivende ud i sine nederlandske pluderhoser. Nu ligger han der i en pøl af vin og egne safter, og jamrer over nok en gang at skulle se solens lys. I langt det meste gode litteratur, der er der altså også humoristiske elementer, og det er også det, altså litteraturen kan behandle alle de mest forfærdelige og grusomme sider af eksistensen på en måde, så det er til at forholde sig til i det rum, altså med den afstand, og der er humoren også vigtig, ikke? Som et redskab til at skabe til at gøre det udholdeligt, altså til at for at vi kan holde ud at være i verden, og og det kan også være med til bare at nogle gange skabe den der nødvendige afstand, så det hele ikke også bliver
højstemt og uspiseligt. Og, ud fra den her romantrilogi, der sad jeg jo også, og jeg sad og oversatte den romerske naturhistoriker Plinius Sneller. Og ham var jeg blevet interesseret i, blandt andet på grund af hans syn på naturen og mennesket. Og han har sådan en grundlæggende idé om, at altså, naturen er i hans værk en gudinde. Og naturen har skabt os og alt levende for sin egen morskabs skyld. Og det, der er allerbedst til at lide i hele verden, det er mennesket. Hvordan ved man det? Jamen, det første, et menneske gør, når det bliver født, det er, at det græder. Og ud af det, siger Plinius, kan man se, at mennesket er født til lidelse. Og mennesket er født til lidelse for, at naturen kan more sig over det. Så det er sådan det grundlæggende natursyn hos ham. Og hans værk, som er det her kæmpe encyklopædiske værk, Naturalis Historia, det er på en måde lidt et forsøg på at tage hævn over naturen. Fordi han vil opregne alt, hvad der findes i den, og derved tage kontrollen. Det er den her erobretrang. Blandingen af nysgerrighed og erobretrang. Men han har et decideret hævnmotiv, fordi han synes, at naturen er en ond stemor for mennesket, som han siger. Jeg blev fascineret af det her raseri mod naturen, som på en eller anden måde ligger meget fjernt fra det moderne. Når man taler om naturen som sådan en stor ting, så tænker man altid et eller andet godt og livgivende og lyst. Og, det, og her der var der det her ekstreme raseri, som lå helt inde ved roden af naturvidenskaben. Han blev læst i hundredvis af år, og Tycho Brahe har også læst ham og citerer ham faktisk i indledningen til sin bog om den nye stjerne osv. Jeg fik sådan lyst til at lade den stemme komme til live igen, for at på en eller anden måde også efter alt, hvad vi som mennesker har gjort ved naturen i årene siden, ikke? Vi taler om det på en helt anden måde, men det raseri, han føler der, han ville have været stolt af os. Altså af vores, hvor langt vi var kommet med ødelæggelsen af det hele. Man kan sige, at med Tycho Brahe-bogen, der er det egentlig lidt det samme motiv. Han taler om det her med at tage Urania ned fra himlen og flytte hende ind i sit slot her på Ven. Det er igen også en noget natur, som er personificeret som en kvinde, og den kvinde skal erobres. Og der er en sådan den her aggressive, maskuline erobringstrang i forhold til naturen, der bliver personificeret som kvinde. Så det er et fællestræk i de to. Jeg tror, altså udover at jeg selvfølgelig synes, at det var interessant at tale om altså natursyn og den sådan menneskelige aggression, og det har også nogle, for mig at se, nogle forbindelser til noget seksuelt, den seksuelle erobring og de mere sådan aggressive dele af især den maskuline seksualitet. Så det var mange temaer, der ligesom bandt sig an til det på en gang. Hvis man skal sige, at der er en personlig vinkel på det, det kan man måske også. Altså, jeg er selv fra en familie, som er meget naturvidenskabeligt orienteret. Min far var netop også utrolig optaget af at få løst universets gåder. Så på den måde, den type der skal løse de store mysterier og måske ikke har helt så meget blik for, hvad der sker i de nærmere omgivelser, har jeg haft tæt inde på livet, og det, der er nok også noget om det.
det gik først egentlig op for mig, at der kunne være en sammenhæng, da jeg var i gang med at skrive alt under månen. Jeg havde slet ikke tænkt på det med den første, bortset fra så bagefter, så ja, klart, jeg troede, jeg skrev om en gammel romer. Her viser det sig, at det måske også er lidt tættere på, på nogle måder. Men selvfølgelig ikke en til en, jo, sådan er det ikke. Igen i nat har herr Junkeren spredt sin sæd og sin morbus gallicus. Jeg har udgrundet himlen og set et lys, der varsler blod og flammer. Det lyste klart og umiskendeligt. Det fortæller mig, at I skal drikke ordentligt igennem nu. Skynd jer at gå til grunde, hvis I ikke vil vide, hvad det nye lys på himlen bebuder. Der støbes kanoner i himlens ovne, og deres torden vil snart fylde jeres ører. For hvert lys på himlen gærer en sygdom i dyndet, og snart vil det boble op fra bunden af den lortepøl, der hedder Hafnia Metropolis. Det siger han, som har udgrundet himlen fra midt i blandt jer. Det er jer selv, der har tændt den ulykkes flamme, som bebuder jeres ligefærd. Folk kun trygt jeres læber om flaskehalsen og jeres fingre om køkkenpigens kød. Jeg tror, en ting karaktererne i de her romaner har til fælles er, at mange af dem er meget driftsborgne, kan man sige. Der er ligesom nogle kroge i deres kød, og så bliver de trukket afsted af den ene eller den anden drift. Og for nogle karakteres vedkommende er det nogle meget enkle drifter. Det er liderligheden, eller vreden, eller et eller andet. For andre er det noget, der er lidt sværere at definere, som for eksempel den her sådan kosmiske erobringstrang hos Tycho Brahe i bogen. Men når man laver karakterer, som på den måde er driftsborgne, så bliver de jo også uundgåeligt komiske. Altså, jeg tror, det er en... Altså, det er jo sådan en karaktertræk ved komedien som genre, at figurerne er styret af deres drifter og ikke er i stand til ligesom at helt sætte sig ud over dem. Det er dog også noget sørgeligt ved, kan man sige. Man kan se det i altså i komediefilm. De holder tit op med at være sjove den sidste halve time. Det er fordi, at det ville være for sort, hvis karaktererne blev ved med at være fanget i det her driftsfængsel. Menneskesynet i det er simpelthen for brutalt, at vi bare er slaver af vores krop og vores drifter. Men det er sådan, det er det, man ser i den gamle græske komedie og sådan noget, ikke? Og i mine bøger, der kan man sige, der slipper de heller ikke ud af det. De bliver i det, og det er på en gang det, der gør dem til komiske figurer. Men det er også det rædselsvækkende i det. Og det er der, hvor komedien også er den grusomme genre. Fordi der er ikke nogen frihed i det. Og midt i de her erobrerfigurer, hvad man skal kalde dem, Plinius den Ældre og Tycho Brahe, de har jo de her store sådan længsler efter helheden, at vinde over naturen eller at hive himlen ned på jorden, og i Tycho Brahes tilfælde er der også den her længsel efter det evige og så videre. Og der er det selvfølgelig også, at det kropslige bliver vigtigt, fordi at det er jo det, der er baggrunden for det hele, at vi svupper rundt i de her mærkelige beholdere og ligesom må følge de behov, der kommer med det. Og det er der ikke rigtig nogen udvej fra.
man kan sige, hans interesse var i primært i alt det, der var på den anden side af månen. Alt det, som han så kom til at bevise, ikke var evigt og uforanderligt alligevel. Men min interesse er i det, som bogens titel også viser, altså nede i skidtet her, hvor livet er, og hvor det både det komiske og det tragiske svupper rundt i en stor pærevælling. Det er jo tre historiske skikkelser, jeg har taget fat på i de her bøger, Plinius den Ældre og Tycho Brahe og Othlo af St. Emmeram. Og jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at Tycho Brahe stadig vil nyde stor anseelse om lang tid for sin opdagelse og bidrag til videnskaben. De andre er... Othlo af St. Emmeram er en fuldstændig PFR-figur. Plinius er mest bare en kuriøs kilde til mærkelige overtro og sære forestillinger tilbage i oldtiden. Og det kan virke meget komisk, når man læser hans ting. Man kan også undre sig over for eksempel Tycho Brahes stærke modvilje mod at følge det, som observationerne egentlig viste, og erklære, at jorden ikke var midten i solsystemet. Hans model for solsystemet kan godt virke komisk også nu. Men altså, jeg tror også, man skal passe på med at tro, at vi er blevet alt for kloge. Altså, det troede de også i oldtiden, og det troede de sådan set også på Tycho Brahes tid, at de var. Plinius skriver et sted i sit store værk, at der endnu er et par ting, der mangler at blive sagt om verden. Det lyder ikke, som om han tænker, at det egentlig er det helt store. Jeg tror, at der kan blive ved med at være store overraskelser i vente, og at vi også kan komme til at blive ledet af en gang i fremtiden med vores forestillinger om, hvordan det hele ser ud, som til den tid vil virke komiske.